Jeg har skrevet af vores undersøgelse. Altså børnene kan ikke selv præsentere de løsninger. Der er en, der har skrevet af det her. Hvad så skal jeg lige have det? Det er bare det, vi har været ved at prøve. Og det er bare det, vi har været ved at prøve.